Desværre er der en dårlig telefonforbindelse. Nu holder du din kæft dernede. Du skal ikke komme og sige alt det, du sagde sidst med, jeg elsker Hitler, du. Det sagde du kraftedme. Der er skide dårlig forbindelse. Du sagde, I love Hitler. I love Hitler, sagde du. I love Hitler. Efter at Peter Aalbæk har understreget for Lars von Trier, at han ikke må nævne Tysklands historie, misforstår de to filmfolk hinanden på grund af den dårlige telefonforbindelse. Peter Aalbæk bliver pludselig bange for, at Lars von Trier vil realisere sine hævnplaner om at udøve terror mod filmfestivalen i Cannes. Ja, du skal sgu heller ikke aldrig sige det der pis med, at du vil bombe hele festivalen. Jeg har en bombe! Jeg har en bombe! Kan du overhovedet høre, hvad jeg siger? Jeg har en bombe! Jeg har en bombe! Bombe! Jeg har en bombe! Jeg er lige igennem til nogen her, og jeg skal give en vigtig besked. Jeg har en bombe! Lufthavnslægen Dr. David er ved at kurere en lille dreng, der er blevet lidt skidt mas. He's just a poor boy from a poor family. Spare him his life from this monstrosity. Ja, du må gerne. Og jeg skal lige sige en ting til dig, min ven. Man kan få pels i håndfladerne af at onanere. Men får naturligvis ikke pels i håndfladerne af at onanere. Men man kan blive blind. Og der er nogen, der vil mene, det er upassende, at jeg står og siger den slags til en 7-årig dreng, men det er fordi folk ikke er klar over, hvor utroligt ubehageligt det kan være at være blind. Vøbt! Morgen Rasmus, morgen Michael. God dør! Udover at have studeret arkeologi på Oxford Universitet, er Osama Bin Laden lufthavnens mest erfarne flymekaniker. Jeg blev uddannet flymekaniker nede i Yemen, da jeg var 12 år gammel. Det har været et år efter min værnepligt i her dernede. Det man går ind på deres hjemmeside, den her Boeing/mekanik. Så flyttede jeg til Danmark for et års tid siden. Så I kan nok høre min accent. Den er ikke helt på plads endnu, den er der lidt stadigvæk. Men jeg arbejder på det. Det skal nok blive fint. Hej. Må jeg lige undskylde. Lige et øjeblik. Aachen? Det var undskyld, det var min søge kone Jasmine, ikke? Hun ringte bare lige, fordi at vi skal se Disney show i aften. Og ringte nu bare lige for at sige, hun glædte sig. Så sagde jeg, det gjorde jeg også. Der er netop indløbet en melding om måger på landingsbanen, og denne gang skulle den være god nok. I sådanne situationer er det altid et spørgsmål om liv eller død for Walter. Derfor er det vigtigt, at han opererer ekstremt effektivt, da et øjebliks forsinkelse kan koste menneskeliv. Der er melding om måger på landingsbanen, så jeg har parkeret bilen 2 kilometer væk. Som den garvede taxichauffør ved Henning, at en af hans fornemmeste opgaver er at give kunden en sjov og behagelig tur. Nå, hvor er sådan en pige som dig til at være henne? Jeg har været på Grønland. Grønland? Mm. Afgivet mig et mærkeligt land, du. De skængerne skyer, du. Ja, for helvede. Eskimoring. De har 17 forskellige ord for sne, men de har kraftedet mig ikke et eneste ord for sæl. Det er vist ikke rigtigt. Fandt mig ikke, du. Ikke det eneste store forsæl har de. Det er aldrig nogen til en aften. David er lufthavnslæge. Han har et af lufthavns måske vigtigste job, da akutte sygdomme kan opstå hos passagererne når som helst, hvor som helst. Det sker nogle gange, at de ansatte i lufthavnen opsøger mig, i stedet for deres personlige læge. Og det er især i de tilfælde, hvor det drejer sig om en lidt mere pinlig sygdom. En kønssygdom. Dr. Davids fornemmeste opgave er at stille en diagnose hurtigt. Og med mange års erfaring er det ikke noget problem.
Det brænder simpelthen, når du tisser. Nej, jeg lider af svimmelhedsanfald og hovedpiner. Og en lille smule smerte og svige fra urinrøret ved vandladning. Lille smule smerte fra tiskonen. Nej. Ja, det skal du ikke bekymre dig om. Det kan godt være svært at få folk til at indrømme, at de har tildraget sig en kønssygdom. Det er jo helt naturligt. Det kommer jo helt af sig selv, når jeg glemmer at beskytte sig. Når man glemmer at beskytte sig. På lægekontoret har Dr. David fået besøg af en patient, der lider en lidt pinlig sygdom. Men Dr. David optræder altid professionelt for at give sin patient den bedst mulige oplevelse. Ja, du var lige ved så småt begynde at tage dine bukser af og så lige dine trusser af. Bare lige det her. Vi lige have boet der engang. Lige for at se, om du har tildraget dig en lille grim sygdom med din udskejelse med varierende og skiftende seksuelle partner. Det er helt standard. Vi skal bare lige have lige på. Farvel. Ja, hun kommer tilbage igen. Jobbet som lufthavnslæge er ikke noget, man kommer sovende til. Og det er kun de allerskarpeste fra medicinstudiet, der slipper igennem nåleøjet. Men når man som Dr. David har medicin i blodet, er vejen nemmere. Jeg er uddannet på en af Bolivias fineste lægeuddannelser. Meget koncentreret undervisning, hvor det i Danmark tager cirka 10-12 år at blive læge. Der tager det på La Universidad de Medica de la Candelabra næsten 3 år. Og utrolig meget af undervisningen er brevkurser, som jeg kunne læse hjemmefra. Og det var endda før internettet. Det går meget hurtigere i dag. Meget hurtigere. Jeg er også tandlæge. Med et fysisk hårdt og krævende arbejde er det vigtigt for Dr. David at holde sig i topform. Tilbage på lægekontoret har Dr. David fået besøg af en klodset lufthavnsansat, der er kommet til skade. Jeg var ved at guide et fly til landing. Ja. Og så kom der noget gennem roden og ramte mig. Ja, ganske forfærdeligt, var jeg ikke til at vide, hvor det kom fra, eller for den sags skyld. Hvad det var, der ramte mig? Ja, det var det her, der ramte mig. Ja, en kompakt kugle fra en eller anden form for idrætsgren måske, eller et eller andet. Ja, det er da en golfkugle, man kan jo ikke se det. Jo, er det jo myte, at alle læger spiller golf, det ved man jo ikke. Men lufthavnslægen er heldigvis klar til at yde første hjælp. Kontrollør. Jeg vælger at give ham noget beroligende. Noget at sove på, så han lige kan få glemt det, der er sket. Få det på afstand. Og jeg vurderer så, at får nødt til at give ham en dose, som svarer til en mellemstor tyr. Og kan selvfølgelig medføre, at han får permanente neurologiske skader, men det er en overvejelse, man må gøre sig som det ene eller det andet.